velkommen til trummen. Ønsker du at finde hemmeligheden ved livet? Eller det digitale nul? Vejen til lykken ligger lige foran dig. Lykken er svær at finde, kærlighed er skøn at vinde, men du skal være der, når du nu møder den, vær parat. De siger ikke ret meget, og jeg tror ikke, de forstår ret meget. Du er så bleg, dit blik så mat. Hvor er dit smil, din varme hud? Et sidste kys. Et sidste kys. Du er mit lys, og vi ses snart igen. Det er håbet